Yes! Kæft, jeg er ude og nuller. Så rigtig fed solskinstur. Det er fordi, jeg er ude at handle til Skanderborg Festival. Hold nu kæft, det bliver fedt. Solskin. Jyder. Bare ud her med morgen og cola i skoven. Og når bajer. Prøv lige at høre. Der er nogle ting, man skal huske, når man er på Skanderborg. Sprut. Fede solbriller. Det er sådan set fedt nok, hvis du har en sjov hat. Eller bare noget sjov hår. Kæft, sjov hår, det er fedt. Jeg skal følges op med en masse marker. Vælter bare rundt ind i bøgeskoven. Råb og skriger, ikke? Smukfest. Prøv da at kalde det drukfest. Smuk druk for fanden. Man skal altid huske, ikke? Når man er på festival. Skriv sms'er til jeres mor. Alt godt i skoven, for fanden. Ellers så bliver hun da nervøs. Husk at drikke vand. Husk at passe på hinanden. Og husk at hamre jer ned. Hold nu kæft med at sove. Drik nu bare igennem, for fanden. Vi ses i skoven. Til smuk druk. Smuk druk. Det er sådan set fedt nok. Hvad? Skal I høre en hemmelighed, eller hvad? Jeg kan stadigvæk ikke fløjte.